Jeg er taget til Stenløse, og lige herinde, der bor Emmas mormor og morfar. Og Emma, hun er på ferie i Florida, så derfor så har jeg lavet en aftale med Emmas mormor om, at vi ringer hende op på Skype, og så overrasker vi hende, fordi hun skal nemlig være med i MGP 2015. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Håber, de er hjemme. Hej, Merete. Hej. Godt at se dig. Tak. Ja. Nu skal vi ind og ringe. Ja. Jeg glæder mig. Hyggeligt. Jamen, jeg har også glædet mig. Merete, ved du, om Emma har nogen fornemmelse om, at hun er med eller ej? Eller? Jeg tror bestemt ikke. Og du har ikke sagt noget til hende? Er vi overhovedet med? Ikke. Godt. Overhovedet ikke. Og vi har lavet en lille finte. Jeg har lånt dine briller. Ej, hvor smart, ja. Og så siger du til Emma, at du har glemt dem, og så kommer jeg ind. Ja. Skal vi ikke aftale det? God idé. Så må du gerne ringe op. Jeg glæder mig helt vildt meget. Hej, skat. Hej. Ej, ved du hvad, jeg har da glemt mine briller. Nu kan jeg slet ikke se dig, skat. Jeg ville så gerne lige se, hvordan du havde det. Nå, men jeg skal lige finde mine briller, så kommer jeg igen, ikke? Hej, Emma. Hej, Lisa. Emma, kan du gætte, hvad du skal? Du skal til MGP 2015! Oh my god! Hvordan har du det, Emma? Jeg har det rigtig godt. Er du glad? Ja. Emma, du skal til Gigantium i Aalborg, og du skal optræde for altså rigtig mange mennesker. Måske hele Danmark. Ja. Hvordan har du det med det? Jeg har det rigtig godt, men altså, jeg er selvfølgelig rigtig nervøs og spændt på at se, hvordan det går. Men jeg glæder mig også til det. Nå, hvor er det dejligt at høre. Vi glæder os i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig meget til, du kommer. Tak. Og så håber jeg, du får verdens bedste dag i Florida. Godt.